alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave sådan en fødselsdagshaul. Altså, det er fordi, jeg lige har fødselsdag. I lørdags, der holdt jeg familiefødselsdag, og i onsdags, der holdt det var min rigtige fødselsdag der, fordi det var sammen med min mor og far og alt det der. Så jeg vil starte med at vise den første ting. Det første, jeg har fået, det er sådan en her Stitch malebog. Den fik jeg faktisk af min lille søster. Ja, mynte. Jeg startede med at male lidt derop, og så er jeg faktisk i gang med at male. Så det er sådan, at det der maling, ja, lidt mærkeligt. Jeg synes virkelig, det er en god gave. Den er jeg så glad for, fordi jeg elsker Stitch. Ja, det var den første ting. Nu går vi videre til den anden ting. Den anden ting, det er sådan en her. Ja, jeg kan lige prøve at tage det op. Det er en skrubesvamp. Ja, sådan en har nuttet lille en. Den har faktisk et ansigt. Så sådan her, den er sygt nuttet. Og den anden ting, det er sådan en her skrubesvamp, så man sådan tage hånd ind i. Altså. Og de er så søde. Så det er det andet, jeg har fået, og den fik jeg af min mor og far og min lille søster. Og så har jeg også fået noget mere. Lad os lige hoppe herover. Så har jeg simpelthen også fået sådan en her, og så tænker jeg, hvad er det? Men det er simpelthen, jeg er blevet glad for at tegne. Så glad for at tegne. Det er sådan en, hvor man kan tegne alt muligt, fordi jeg er blevet glad for at tegne. Og se, hvad jeg har tegnet. En hamster. Så har jeg også tegnet sådan en her. Så det er simpelthen sådan en, man kan tegne lidt i. Og nu er det lidt fast. En fiske. Ja, det er sådan en, man kan tegne i og lægge alle sine ting, professionelle ting og alt det der, man tegner her i. Nu bliver vi inde i det der tegneprogram. Ja, det her er en tegnebog. Men det er der, jeg har lært at tegne alt det der. Så kan man simpelthen, ja, der er lige lidt rødt her. Så kan du faktisk se her, det er et, jeg skal lige se, det er et lille æren. Så kan du simpelthen kigge efter her, et lille æren, og så tegner du det i en bog. Det er en øvemalebog. Ja. Og så kan du også øve farve. Skygger. Ja. Hopper vi videre til næste. Og den her, jeg glemte at fortælle, hvad jeg har fået dem af. Altså, ja, jeg kan lige hoppe i skridt. Denne her fik jeg simpelthen af min mormor og morfar. Og denne her fik jeg faktisk af min mor og far og lille søster. Denne her øvebog, det er sådan en her. Det er ikke de der hårde nogle. Det er også en øvebog. Sådan her. Sådan ud. Og den fik jeg også af min mormor og morfar. Ja. Og så, der er faktisk 2 ting, der hører med til den. Og lige her må hente den anden. Vi tænker en tekande, men der er nogen, der kender det. Denne her tekande, der kommer røg op af den, når du gnider og her gnider alt det der. Sammen, så popper der sådan en her bamse op, og den kan simpelthen tale. Og der hører den heroppe, der er der en ring i. Altså, du kan åbne, og så tager du ringen på, så kan du sidde og tale med den her lille en. Den fik jeg også af min mormor og morfar. Okay. Vi kommer lige ind i det der med familie, og det der tilbage, efter tager vi alt det fra mine veninder. Af min mor og far og lille søster, der fik jeg sådan nogle her farver, skyggefarver. Fordi det er sådan nogle til nogle professionelle tegner. Og det er farver til professionelle tegner. Hvad er det? Det er blyanter. Skyggeblyanter. Det her viskelær kan viske alt det her. Hov lige at se en gang. Det fik jeg også af min mor og far. Sammen med den her fik jeg også. Den fik jeg også af min mor og far og lille søster. Og denne her fra min mor og far og lille søster. Det er det, jeg har fået. Nå, så hopper vi faktisk videre til denne her. Og den har jeg fået. Den er jeg virkelig glad for. Den her fine tegning. Den har jeg simpelthen fået min kusine. Så ja, den er jeg virkelig også glad for. Så har jeg simpelthen også fået noget Lego. Og den har jeg fået af min onkel, tante og min kusine og fætter, tror jeg det var. Ja. Og den anden, den har jeg fået, jeg kan lige stå og læse det. Det er fra min oldemor, Koppelut. Ja,
Jeg har lagt penge i, ja. Jeg har samlet nogle af pengene. Ja, jeg tror, ja. De her. Dem ligger inde i nøglen for at passe på dem. Upti. Så. Det næste, det er simpelthen også sådan en her fin en, hvor der står tillykke til Isabel. Og der tror jeg faktisk også, der er lagt et kort ned i. Der er der også, der er der også penge i. Ja. Og sådan en her. Simpelthen også penge i, dem ligger lige ned igen. Så fik jeg simpelthen et kort af min onkel, og det er sådan lidt fint enhjørningkort, jeg kan virkelig godt lide der på. Så fik jeg, der var der stået det her, og der fik jeg også penge. Ja, der fik jeg også penge. Okay, så hopper vi videre til den næste her. Det var simpelthen for min mor og morfar igen, og der er lagt faktisk det her fine kort i. Der er lagt det her kort i. Lille snehvide kort. Jeg er også så glad for. Og så fik vi et kort mere, og det var fra også en af mine oldemor. Der fik jeg simpelthen også penge. Der fik jeg 50 og 100 kroner. Okay, der er lige et par små ting her i. Jeg har også fået penge, men dem kan jeg ikke huske, hvad jeg fik af. Penge. Så har jeg simpelthen, denne her fik jeg også af min kusine. Sådan en, hvor hun har klistret en perlepiller på. Det er jeg virkelig også glad for. Så havde jeg faktisk også fået et lille kort. Ja. Denne her fik jeg simpelthen også min kusine. Sådan man kan putte i håret. Og den er sygt glad for, hun er faktisk selv lavet. Yep. Så har jeg også fået denne her af min lille fætter. Han gav mig sådan en her, og jeg er så glad for. Jeg havde pigerne med hjemme. Jeg havde ikke helt mit glas, jeg havde pigerne med hjemme. Og der kan jeg bare vise, hvad jeg har fået. Denne her fik jeg en af mine veninder. Sådan en fin malebog. Jeg har allerede begyndt at male lidt i den. Ja. Den er jeg virkelig glad for. Så har jeg simpelthen også fået sådan en her af min veninde. Jeg er også mega glad for. Det er sådan en skumslikkebind-agtig. De her cute sokker med avocadoer på. Jeg kan lige se mere. Avocado. Dem er jeg super glad for os. Så har jeg simpelthen også fået en minitask. Den er jeg også super glad for. Så har jeg også fået denne her. Den har jeg fået, hvor igen er sådan en squeeze, jeg har lige pakket den ind i en pose. Fik jeg sådan en her. Jeg holdt faktisk discofest. Ja. Der fik jeg en ansigtsmaske. Også en med den kan så lyse mørk. Jeg er super glad for. Så har vi simpelthen lige den sidste ting. Like. Tak fordi I så med i denne her video. Husk at like videoen, hvis det er noget, I kunne lide. Så vil jeg bare sige, husk at trykke like, klokken og abonnere. Hej hej.